Patrick, det er snart ved at være. Er du ved at være spændt? Jeg glæder mig rigtig meget nu. Jeg kan mærke, at det er lige ved at være oppe over toppen nu. Så der skal ske noget snart. Hvad kan vi forvente fra dig på lørdag? Vi kan forvente en forhåbentlig en meget bedre Patrick, meget mere eksplosiv. Og vi har trænet på en del ting, som jeg selvfølgelig ikke vil røbe nu. Men jeg glæder mig til at komme op og bevise noget på lørdag. Hvad har det betydet for dig at komme tilbage til Danmark og træne sådan fast og få Joey som træner? Det har selvfølgelig betydet en hel masse, fordi vi er kommet tilbage til at have noget socialt liv igen, og vi er ikke bare helt tomme i bolden, når vi sidder nede i lejligheden. Men, så det har selvfølgelig også en stor betydning. Vi har fået Joey Kimmich som træner, og han er en utrolig dygtig bokser selv, og han ved, hvordan det er at være i ringen. Det betyder meget for mig, at han ligesom selv har været der, så han ved, hvad der skal ske. Han har lært os en utrolig masse ting og opgraderet en masse af vores skills, så det bliver forhåbentlig rigtig godt.